Hey guys and welcome to this video. I dag spiller jeg med Hitbox. Det er det 8. game jeg prøvede til. Ja, så ja, jeg skal nå til deathmatch eller dræbe et eller andet sygt. Så skal jeg nok lægge det ud. Ja, jeg når højst sandsynligt til deathmatch i den her, fordi jeg synes ikke de herinde de er så gode som på den server jeg lige spillede på lige før. Nej, ham der han nakker mig, han prøver at se om han kan nakke mig, tror jeg. Nej, jeg skal bare væk. Løb, run. Jeg løber en rute i dag. Nej, lad nu være. Seriøst, jeg mener, lad nu være. Jeg ved ikke, hvorfor min headbox den sidder over mit hoved, i stedet for inde i mit hoved. Det gør den også på de andre, hvis de har headbox på. Og hitbox, det er F3 og nej, ikke H. F3 og et eller andet, kan jeg ikke huske. Giv mig nogle chair. Giv mig nogle sort, jeg kan ikke gøre noget. Hvis jeg ikke får et sort lige om lidt, så er jeg død. Bare sådan lidt død. Nej, ham der, han går efter mig. Han går sikkert efter mig. Gør han ikke? Jo, det gør han nok. Han prøver at jumpe mig. Nej, lad nu være. Yes, GG. Nej, nu må jeg bare ikke dø. Nu må jeg fucking bare ikke dø. GG. Sådan der. GG. Ja, undskyld, det var min lillebror, der kom ind der. Sådan er det jo bare. De hele tiden skal bare se. Det er fucking irriterende. Det var bare lige, fuck, jeg synes, det var et GG i det der. Jeg kunne fandme have haft et GG i den der. Egentlig her. Diamond Sword. GG. Fucking GG. Jeg skal lige herop. Kan jeg lige stå region herop? Fucking GG. Fucking G. My iron chest plate. Sådan der. Fuck, jeg kom til at smide en bil. Lige meget. Sådan der. Yes, bow. GG, jeg synes det er et godt game. Det er fandme et vildt game der. Skal vi lige... Fuck, jeg har det godt lige nu. Okay.
Okay, det her game, det smider jeg ud, uanset hvad. Fordi jeg er fucking vildt her lige her for den. Ja, det gør jeg jo. Det skal jeg jo. Insekten. Ja. Lort mig. Jeg kan lige prøve at gå ind og kigge i det her house. Der er en her. Ja, der har en allerede. Lol. Water. Lol. Yes. Det kigger mig her. Jeg spiller på EU5 lige nu. Se om jeg kan få noget godt af. Okay. Lort. Okay. Løb. Nej. GG. Så ser vi lige den her fight. Fuck. Det var altså også godt lavet ham der. GG. Hvor en coin fik jeg? 0. Hack. No. Nå, vi ses, guys. Ja, vi ses i næste video. Hej.